vi da godt rundt og kigge lidt, ved vi ikke det? Det er nok hvis det er kortkassen. Ja, fordi hvis jeg kunne, så ryger jeg lige ned i skinnebenet. Men vi er altså lige med den øvrige.
Det er en rustbombe. Men de er ikke baglygter på det engang. Sådan, nu holder du fast. Har du fast på den? Hvad så? Nej, nu går du.